OB er hvid i finalen. Så har der sender OB lige det i hvert fald til en finale, der kan gøre, at han kan blomstre op igen. I hvert fald i den her sæson, med de meget, meget vigtige kampe i nedrykning. Det er så vigtigt. Kom nu, OB, hele vejen.